var jo sådan, at da vi kiggede på programmet, så fandt vi ud af, at der var i hvert fald to af numrene, som var fælles gods både i Danmark og i Norge. Og det er så sangen Ingen er så trygt i fare, som vores dirigent har arrangeret for Omnirkester, således det skulle passe i tonarten med koret. Det gjorde det tidligere på eftermiddagen, det satte sig stadigvæk gør, og det er korets dirigent, Otmar Lund Fransen, der dirigerer.